Det hedder da en ho, eller le, hvad du nu vil kalde den. En ho. Og 63 glas. Oj, oj, oj. Hvorfor fik du så meget til at lave nogle flere? Fordi du, ja, du troede ikke på, at jeg havde flere, eller hvad? Jeg har altid nogle ting på, som du burde vide, jeg har. Men okay, som du så fik at vide, fordi at du så det i kisten. Du sagde det så også. Jeg også. Jeg var smadret lige nu fisk. Maden, eller hvad? Tja, jeg har da nogle fisk. Men må jeg lave to brød? Nej, det er ikke til at lave mad af de der. Er de kan til du lige gøre noget ved det der træ der? Det ser hæsligt ud. Så skal jeg jo til at op i det. Puh. Hvad? Det var bare planker. Hvad sker der, hvis jeg tager døren ud? Så falder taget sammen. Du siger planker? Prøv lige at kigge. Lol. Vi skulle måske også sørge for at have noget lys herinde. Yep. Kommer jeg lige om lidt. Sjøret tilbage. Nå, hvad du lavede i mellemtiden, jeg lige skulle på toilettet, ja. Fjante, det træ der. Ups, det har jeg så ikke. Nå. Det var ikke længe, jeg var væk. Det var noget. Jeg kan godt lide den her, den selv fylder op. Så. Spiller den det bare ind der. Mit æble. Nå. Lad os se en gang. Nu sker der noget. Hvad sker der? At træet vokser. Vokser? Eller falder ned. Vokser? Der falder noget ned. Oh my god, det er overalt. Dalen, det der skilt, skal der stå navn på. Hvad gør det da? Du skal have navnet, jeg har bare sat den. Og vi skal også snart have en dør. Døren er herovre, vi skal bare flytte den. Nå ja. Og det der hus skal rives ned. Ja, men jeg greb lige en stabling. Jeg har ikke flere tilbage. Hvad mener, jeg har ikke flere sapling. Lol. Prøv at kigge på gulvet en gang. 2 sekunder, jeg er ved at skrive. Jeg skal ikke herind. Jeg skal have noget redstone. Og nu kan mig ikke stave D-I-N-I-D-I-N-I. Jeg vil ud. Sådan der, kig. Men prøv at kigge, jeg har ikke flere saplings. Jeg har 10 saplings. Nå! Plant dem hen i enden eller sådan noget. Det var svært. Sådan der. Nu ser vores sted godt ud. Gør det ikke? Kunne der ikke lige have stået, lad mig se, nogle flere sand herude, eller jord?
Kan vi ikke få dyr på det her område? Ja, det tror jeg faktisk ikke engang overhovedet kan lade sig gøre. Jo, det kan. De gider altså ikke spawn. Hvordan er det nu, man gør? Er det ikke bare ved at sætte hvad er min? Hvad? Kan du ikke lige gå ind i huset og hente de der slabs, jeg har sat derinde? Ind i den. Hvad laver du nu? Er det ikke ret indlysende? Ja, yeah, ikke? Hent Kriber. Nogle flere sten fra ovnene. Jeg skal ikke ud igen. Fra ovnene, der er kun én ovn, der er i gang. Ja, så henter du lige noget derfra. Lad os se en gang. Jeg skal bruge 4 stykker jern. Hvad vil du stå derovre for at glo? Der røg min sidste pil. Ned i vandet med dig. Jeg skal se, jeg har... Hvorfor kan man ikke tage traplokke helt ind hurtigt ind i hånden? Jeg ved ikke, hvad du mener. Det er sådan, at man trykker den der knap ned, der gør, at man trykker hurtigt dem ind i hånden. Jeg ved ikke, hvad du mener. Det kan man da godt. Ikke med mig, ved den ikke. Jeg må ikke, jeg må ikke tage dem. For to gange, så... Var det Stone Slab, du skulle have, eller hvad det hedder? Ja, dem der nu er. Altså... Når de der små, det er halvblok. Ja. Skal vi ikke finde noget grapple og så lave som stiger? På et tidspunkt tænker jeg, at vi kunne... lave... et, hvad hedder det så? Ja, det er omkring. Det er omkring. Ja, så skal vi se. Hold så op med de her. Skal jeg lave nogle flere halvblok, eller hvad? Ja, du skal bare komme ind med dem. Hvor mange er der egentlig? 4. Hvor skal jeg sætte dem? Lige et øjeblik. Det er svært at nå det op. Så sætter du lige de to sidste. Jeg har ikke flere nu. Sådan der. Har du nogle almindelige sten? Helt almindelige sten? 18. Kan du tage 3 af dem og lave om til knapper? Ind i hånden bare en på et felt, så har du en knap. Lav 3 knapper. Jeg ved det godt, hvordan man laver dem. Jeg stopper 3 i nummer 2. Og hvordan får vi så lige... hvad hedder det så? Sådan så vi kan få læder. Og lave billeder om mig. Det kan være, vi bliver nødt til at sende en ko. Sende en ko. Det lyder skørt, gør det ikke? Ellers bliver vi bare nødt til at sejle over en af os. På et tidspunkt, hvor vi ikke optager. Jeg tror bare, vi gør det med en ko. Det er da hurtigere det andet. Se en gang. Nej, men kan vi ikke se, om vi kan få gjort sådan, så vi faktisk får... Vi skal altså se, om vi kan... Man skal da kunne få dyr og fornød. Nej. Jo. Jeg kan sige, at man skal. Men jeg ved, man kan. Lad os se, det er læder, vi skal bruge. Jeg kan godt lide det her system her. Der er plads til mange ting i. Det fylder næsten ikke en skid. Jeg tror ikke, der skulle være et vindue der, fordi... Jo, man skal stadig...